Nej, det er ikke 48, det er rigtigt. Vi tager noget ganske enkelt som 6 gange 2, hvad er det? 48! Nej, det er 49, de klokker. Ej, det er lidt for kedeligt. 49. Jamen, skal vi ringe efter Kurt? Ja, vi skal gøre det. Lad os gå. Vi skal have noget brød. Lager! Ja, er nu? Jeg skal skide. Ja, jeg skal også... Ja, vi skal jo nu tilbage. Vi er lidt bare ved det der. Ja, selvfølgelig. Tak. Okay. Nå, hvad er på teksten? Her. Hallo, Kurt? Hvad? Jeg skal bruge noget. 20 minutter nede ved søen. 20 minutter? Det er ikke for sent, vel? Jeg skynder mig. Vi ses, stive svin. Ja, godmorgen. Det var da også på tide, du kom. Hvor har du været henne? Og så sker det. Ej, jeg havde lige noget andet, jeg skulle ordne først, mand. Jeg har business andre steder. Har du varerne med? Har du pengene? Jeg tror snart, vi kan finde ud af noget med nogle penge her. Ja, nu skal du høre, ikke også? Jeg skal bruge 600. 600? 600. Det er op til 500. Ja, men det bliver 600 nu. Prisen er ændret til. Må du se varerne? Jeg har ikke skaffet varerne til i dag, er du med? Hvad? Jeg får dem først i morgen. Giv dem penge nu, så skaffer jeg dem til i morgen. Får du ikke nogen penge? Giv mig nu bare de penge. Ingen varer, ingen penge. Giv mig nu bare de penge, mand. Jeg har aldrig rundrendt jer før. Jeg har 500. Så giv mig dem. Ja. Så kommer jeg med de sidste 200 kroner i morgen, ikke også? Hvad? Ja. Vi sagde 500, og du har ikke engang stoppet. Hvad sker der? Ja, men nu bor jeg på tværs lige før, ikke også? Så steg prisen. På tværs? Hvad snakker du om? Ja, så siger du stump, mand. Hvad? Hvad vil du gøre ved det? Hvad vil du gøre ved det, mand? Hvad laver du, mand? Ibrahim! Så jeg tager de der penge der.